hun er så ærlig omkring sådan hendes sang og sådan noget, og sådan hende, bare den måde, hun er på. Så jeg venter på Billie Eilish. Ja? Ja. Og hvor længe har du siddet der? Jeg har siddet her siden klokken 4 i morges. Hvad glæder du dig mest til? At møde hende, fordi jeg har købt meet and greet billetter, så... Så man kommer bag om scenen, eller hvordan? Altså, vi møder hende, og så sådan, ja, får vi et billede med hende.